Mange tak for en varme introduktion. Jeg tænkte over, inden jeg tog herud i dag, det her med at være den midterste taler af tre, det kan jo fortolkes på forskellige måder. Det kan jo være den der tanke om, at man ligesom på et restaurant er hovedretten imellem Michael, der er forretten, og Nikolaj, der er desserten. Det vil være den positive. Det kan også være fortolket ligesom en koncert, hvor man til en koncert altid starter med de store hits. Det er Michael. Så er der sådan lidt en blød mellemperiode, hvor man afprøver noget nyt, man ikke har set før. Nye sange, der eksperimenteres med, det er så mig. Og så slutter man af igen på nogle hits, det er så Nikolaj, så folk går glade derfra. Jeg ved ikke helt, hvilken tanke det bliver, men det må I jo vurdere, når vi er færdige, om det var koncerten eller det var restaurantbesøget. Men jeg har skrevet en tale i dag, der handler om vores grundlov, tager stærkt udgangspunkt i det lokalpolitiske, og så har jeg, kan man sige, uden at vide det, lade nogle af de rigtig store linjer om verdenssituationen overlade dem til Michael, og givetvis også til Nikolaj. Men i dag, der fejrer vi vores grundlov, vores forfatning, vores fælles kontrakt med borgere i et frit og demokratisk samfund. Det er værd at minde selv om, at grundloven ikke bare er et støvet dokument fra 1849. Vores grundlov, det er et levende løfte. Et løfte om, at alle mennesker i det her land har værdi og ret, uanset pengepunkt, postnummer eller ophav. Friheden, den personlige frihed, ytringsfriheden, foreningsfriheden, den står mejslet ind i vores grundlov. Men friheden, det er ikke bare at gøre og have retten til at gøre lige, hvad man vil. Det er det, der er forskellen mellem den individuelle frihed for de få, og den frihed, der kommer gennem fællesskabet for de mange. Frihed for os, det er muligheden for at leve det liv, man drømmer om, og føle sig tryg, værdifuld og set undervejs. Frihed er trivsel, at man er velbefindende, at man er vel i sit liv. Med andre ord er frihed en velfærd igennem livets kapitler. Ergo, frihed, det er velfærd. Og derfor mener vi socialdemokrater, at fællesskabet ikke er en begrænsning for den enkelte frihed, men en forudsætning for den enkelte frihed. For ægte frihed, det vokser ud af tryghed, anerkendelse, samhørighed, som Thorvald Stauning sagde, at skabe lykke for andre er lykken i livet. Tænk på skolelæreren, der har tid og overskud til at se et barn, som ellers bliver overset. Når hun griber fat i eleven og spørger ind og viser, at der er nogen, der tror på ham, så giver hun ikke kun læsefærdigheder, men også håb. Og håb er frihed. Og tænk på den frivillige i Café Grenaa, der hver uge åbner døren for måske tidligere udsendte soldater, der kæmper med ensomhed og indre uro. Det er ikke bare et socialt tilbud. Det er et fællesskab, der skaber mening og frihed til at være menneske, selv med ar på sjælen. Og tænk på den lokale fodboldtræner, spejderleder eller kulturfrivillige, der hver uge giver børn med pressede forældre et frirum, hvor de kan være børn og ikke bekymrede voksne i en børnekrop. Og tænk sidst på sosu-assistenten, der ikke bare gør sit arbejde, men som tager tid til at tale med den ældre borger, som sørger for, at der bliver grinet i frokoststuen på plejehjemmet, at der bliver sunget en fællessang nu og da, og som ved, at den ældre medborger engang var murer, fabriksarbejder, skolelærer eller hjemmegående, og har bidraget til det samfund, som vi har nu, og derfor fortjener en meningsfuld og respektfuld sidste kapitel i ens liv. Det er det, vi og jeg mener med frihed gennem fællesskab. Et fællesskab, der støtter op, bærer og ser. Så bliver vi alle mere frie, ikke kun som individer, men også som samfund. Når vi står i Norddjurs, hvor vi er lige nu her på Juliejorden, og taler om grundloven, så taler vi om lokal demokrati. For grundloven sikrer folkestyret, og folkestyret lever og ånder igennem kommunerne. Og lad mig sige som det er. Det er ikke ligegyldigt, hvem der har hånden på rattet i kommunerne. Og det handler ikke om farven på slipset. Det handler om værdier. Det handler om at sætte børnene først, om at skabe en ældrepleje med værdighed,
og om at sikre arbejdspladser, der giver mening, og ikke bare i regneark, men også i virkeligheden. Jeg vil gerne rose Nikolaj også, når han kommer. Og han tager ordet tidligere for både de tidligere, men også den nye økonomiske aftale mellem staten og kommunerne. De giver os og har givet os muligheder for at udvikle velfærd, og ikke kun afvikle velfærd. Så tak for Nikolaj, når han kommer for det. Det gør det til gengæld også lidt sværere at vippe Kasper Bjerregaard fra Venstre af pinden, men vi skal nok give ham kamp til stregen alligevel. Vi kan og vi skal gøre det bedre i Norddjurs. I Norddjurs, der går det godt. Det samarbejdende folkestyre, det lokale demokrati, det fungerer. Og alle eller de fleste af de valgte repræsentanter for borgerne, de oplever at komme til ord, og de oplever at have indflydelse. Demokratiet er sundt i Norddjurs. Det har vi i Socialdemokratiet vores del af æren for. Da vi kom i opposition ved sidste valg, der placerede vi os ikke i et hjørne med armene over kors og stemte imod alle de tiltag, der landede på vores bord. Demokratiet i Norddjurs blomstrer dog også, fordi der er gunstige økonomiske vilkår i en økonomisk stærk periode lige nu. Jeg sender igen. Han ikke er her. Tak til Nikolaj. Og det betyder billedligt talt, at alle politikere og dermed også borgere kan få en bid af kagen, og ingen skal slås om krummerne, og endnu færre må undvære og sulte. Men lad os så ikke bilde hinanden ind, at alt er, som det skal være i Norddjurs Kommune, hverken demokratisk eller i forhold til frihed via fællesskabet, som vi bekendt kalder velfærd. For selvom vi har stærke fællesskaber, dygtige medarbejdere, så er der også områder, hvor vi halter og hvor vi kan, og vi skal kunne gøre det bedre. For det første har vi en presset ældrepleje. Alt for mange medarbejdere løber stadig for stærkt, og for mange ældre oplever, at der ikke er tid til de menneskelige nærvær. Der er højt sygefravær, og det betyder dyre vikarløsninger. Det er uretfærdigt både for dem, der har bygget velfærdsstaten op, men også for dem, der hver dag forsøger at holde velfærdsstaten kørende. For det andet, skoleområdet, det er under pres. Når der ikke er råd til vikartimer efter kl. 13, taler personlig erfaring de 2 dage, mandag og tirsdag, hvor jeg hentede min søn. Lærer er syg. Vi lukker kl. 13. Så er der noget af elevens udbytte, der går tabt, og det gør, at de desværre ikke får de samme muligheder og dermed samme frihed som deres jævnaldrende, når de afslutter folkeskolen med et lavere gennemsnit, end de burde. Det betyder, at sociale og økonomiske forskelle allerede bliver forstærket i folkeskolen. Det er ikke godt nok. For det tredje, ungeindsatsen halter. Alt for mange unge i Norddjurs står uden uddannelse og job, og det skal vi finde en løsning på, så det ikke er postnummeret, der gør en afhængig af en fremtid. For det fjerde, erhvervspolitikken. Det skal være erhvervspolitik af gavn, ikke kun af navn. Der skal benzin på motoren, og der skal muskler til at bringe Norddjurs hen et sted, hvor udvikling ikke kun sker på baggrund af statslige udvikling, statslige initiativer som havvindmøller, men hvor vi også kommer i en position til at sige ja, men også til at sige nej, tak, når vi skal vurdere, om væksten har for store negative konsekvenser for andre områder. Og for det femte, så er der noget med den demokratiske deltagelse og gennemsigtighed. Den halter nogle gange ved de store beslutninger. Ikke ved alle beslutninger, men en gang imellem er der høringsprocesser og medarbejderinddragelse i enkelte, men centrale sager, som bliver udeblever. Derfor siger jeg også, det handler ikke om at vippe Kasper Bjerregaard af posten, bare fordi Kasper, han er en god kollega, han er et ordentligt menneske, og han er arbejdsom, og han knokler for Norddjurs. Nej, det handler om at give Norddjurs en retning med socialdemokratiske værdier i centrum. Jeg stiller op som borgmester, fordi jeg tror på, at Norddjurs kan mere, og fordi jeg ved, at det kræver fællesskab at nå dertil. Når systemet er presset, så mister vi både kvalitet og mennesker. De udfordringer, vi står med, handler ikke kun om rammer, de handler om mennesker. Bag hver eneste ældre medborger, der mangler nærhed, bag hver eneste barn, der ikke bliver set, der står der en medarbejder, som gør sit allerbedste
i et system, der ikke giver plads til det. Når medarbejderne i ældreplejen og på skolerne ikke har tid andet end til at krydse af og haste videre og slukke ildebrande, så går det ud over dem selv og dem, de er der for. Det skylder vi at gøre bedre, og vi skylder at give dem en tryghed i deres arbejde, deres tid og deres mulighed for at bruge det faglige og menneskelige engagement, som vi ved, de er fyldt med. Det er ikke bare velfærdens kvalitet, der er på spil. Det er sådan set bæredygtigheden i vores kommune, der er på spil. Vi har ikke råd til at tabe hverken medborgere eller ansatte på gulvet. En af de smukkeste sætninger af vores grundlov lyder: den lovgivende magt er hos kongen og Folketinget. Men i dag kunne vi tilpasse følgende: men demokratiet begynder hos borgerne. Folkestyre handler nemlig ikke kun om stemmesedlen hver 4. år. Det handler om den daglige deltagelse, om samtalerne i forsamlingshuset, om debatterne i læserbreve, på byrådsmøder, om engagement i foreninger, i naboskabet, i fodboldklubben, i menighedsrådet, i lokalrådet. Og her kommer frivilligheden ind. For uden frivillighed, uden alle de mennesker, der dag til dag tager ansvar, fordi de vil være med i et lokalsamfund, så har demokratiet meget svært ved at trække vejret. Derfor skal frivillighed være en socialdemokratisk kerneværdi, også i fremtidens velfærd. For det er netop her, fællesskabets ildsjæle bygger bro mellem system og mennesker. Ikke som erstatning for velfærd, og det er rigtig vigtigt, men som forlængelse. Ikke som en aflastning af staten, men som en opløftning af samfundet. Vi socialdemokrater tror på, at stærke fællesskaber og stærke institutioner går hånd i hånd. Når frivillige i før nævnte Café Grenaa byder en krigsveteran eller en ensom borger indenfor til en kop kaffe og til en god snak, så er det ikke bare hyggeligt. Det er en grundlovssikret deltagelse i demokratiet. Det er menneskelig værdighed. Det er livskvalitet. Derfor skal vi ikke bare anerkende frivilligheden. Vi skal styrke den, vi skal bakke den op, vi skal sørge for, at det bliver lettere at være frivillig. Ikke sværere at engagere sig i lokalsamfundet. Det er ikke bare god socialpolitik, det er også sund demokratipolitik. Og i dag der fejrer vi friheden, frivilligheden, grundloven sammen. Og i dag har jeg talt om grundloven, ikke bare som et støvet dokument, men som et levende løfte, et løfte om frihed gennem fællesskab. Jeg har talt om, hvordan ældre, børn og unge fortjener mere end systemets minimum, og om medarbejdere og frivillige, der hver dag forsøger at gøre netop det. Jeg har talt om, at frihed ikke kun er noget, vi har, men noget, vi skaber sammen. I skolen, i ældreplejen, i foreninger og i den måde, vi vælger at være mennesker for hinanden på. Så lad Grundlovsdag i år være anledning for jer, for mig, til at tænke over, hvad frihed det egentlig betyder for os. Ikke kun for dig, for mig, men for alle. Hvem får lov at drømme? Hvem får mulighed for at leve det liv, de ønsker? Og hvordan kan vi hver især og sammen gøre friheden større for flere? Med det ønsker jeg alle en glædelig og meningsfuld grundlovsdag. Tak fordi I lyttede og vil være en del af vores fællesskab og med til at holde vores demokrati levende.